Videoen her den handler om muskelfiberen, muskelfiberens opbygning, muskelkontraktioner og muskelfiberens forskellige egenskaber. Jeg vil starte med at fortælle lidt om muskelfiberens opbygning. Allermest består den af myofibriller, som ligger opdelt i sarkomerer. Inde i sarkomererne der ligger der forskellige proteintråde, og de proteintråde, som vi primært skal kende til, det er aktin, og så er det myosin. Derudover så skal I bare vide, at der er noget, der hedder tropomyosin og troponin. Meget kort fortalt, så er det, der sker under en muskelkontraktion, det at aktin og myosin, de glider ind imellem hinanden. Herover der kan I se ved en afslappet muskel, der overlapper myosin og aktin ikke hinanden. I hvert fald ikke helt. Her, hvor der er sket en muskelkontraktion, der kan I se, at der er en større overlapning af myosin og aktintrådene. Inde i muskelfiberen, der er der også rigtig mange mitokondrier, og det er jo inde i mitokondrierne, at der bliver lavet aerob energiomsætning. Så herfra, der bliver der leveret rigtig meget energi til muskelsammentrækningerne. Så skal vi høre lidt mere om muskelkontraktionen. Og ganske kort fortalt, så er det sådan, at når der ankommer impulser til en muskelfiber, så frigøres der calciumioner. Og de her calciumioner, de aktiverer de to proteiner, troponin og tropomyosin, sådan så der bliver gjort plads til en binding af aktin og myosin. Det skal jeg prøve at fortælle jer lidt mere detaljeret om ved hjælp af figuren her. Her kan I se, at calciumioner de bliver frigivet inde i muskelfiberen. Og så er det, at tropomyosin og troponin de flytter sig, sådan at der bliver plads til en binding imellem aktin, det er det grønne I kan se her, og myosin. Bindingen imellem aktin og myosin, den kalder man for en tværbro, og det ord det skal I huske. På myosinens hoved, der sidder der et ATP-molekyle, og når det her ATP-molekyle det bliver spaltet til ADP og P, og P det frigøres fra myosinhovedet, så laver myosinhovedet en slags nikkebevægelse. Og det er præcis når myosin laver den her nikkebevægelse, at det trækker i aktin, og at myosin og aktin de så glider ind imellem hinanden, og så at muskelfiberen den bliver forkortet. Når nikkebevægelsen den er overstået, så sætter der sig et nyt ATP-molekyle på myosinhovedet, og så splittes tværbroen imellem aktin og myosin. Myosinhovedet det glider tilbage til sin udgangsposition, og calciumionerne de bliver pumpet ud igen, og så næste gang, at der ankommer en impuls til muskelfiberen, ja, så starter der en ny tværbrocyklus. I en tværbrocyklus, der skabes den samme kraft i hver enkelt tværbro, og derfor skal antallet af tværbroer øges for at forstørre kraften. Kraften, som den enkelte tværbro kan udvikle, afhænger af, i hvilken muskelfibertype tværbroen den sker. Og vi har to muskelfibertyper. Vi har en type 1, og så har vi en type 2. Og type 2, den inddeles igen i type 2A og type 2X. Og man siger generelt, at type 1 muskelfiberne, det er de langsomme, og type 2 muskelfiberne, det er de hurtige, hvoraf type 2X er de hurtigste. Skemaet her viser, hvad det er, der gør eller giver de forskellige muskelfibertyper deres egenskaber. Og jeg kan lige nævne nogle af dem. For eksempel så står der jo her, at type 2 fibrene de har en høj eller meget høj aktivitet af myosin ATPase, og det er noget, der hjælper til at spalte ATP inde i muskelfiberen. Så den ATP-spaltning, den sker hurtigt
inde i type 2 muskelfibrene. Ja, og det kan vi se her, at når det er, at ATP-spaltningen den sker hurtigt, så sker der også en hurtig kraftudvikling inde i type 2 fibrene. Og derudover så er kraftudviklingen meget stor inde i type 2 fibrene. Til gengæld så inde i type 1 fibrene, der er der et højt antal mitokondrier, der er et stort antal kapillærer, og både myoglobin og iltindholdet er højt i type 1 fibrene. Og alt det her, det giver sådan set nogle rigtig gode forhold for en høj udholdenhed i type 1 fibrene. Alt i alt så kan man på den måde sige, at energiomsætningen inde i type 1 fibrene er aerob, og energiomsætningen inde i type 2 fibrene, den er anaerob. Og på den her figur her, der kan vi også se forholdet mellem kraft og udholdenhed hos de forskellige muskelfibertyper. Her er type 1, type 2a og type 2x, hvor vi kan se, at her der sker der en lille muskelspænding, en noget større muskelspænding og en kraftig muskelspænding. Men hvor lang tid holder de forskellige muskelspændinger? Så der kan vi se, at den her meget kraftige og hurtige muskelspænding, den holder jo ikke i lang tid. Hvorimod type 1 muskelspænding, det kan godt være, at den ikke er så høj, men den kan holde i rigtig lang tid. Så skal I høre lidt om regulering af muskelspænding og impulsfrekvensens betydning for muskelspændingen. Og impulsfrekvensen til en muskelfiber er bestemmende for muskelspændingens størrelse. Og det giver jo mening, fordi at det er jo impulsen, der simpelthen igangsætter tværbrugerne i en muskelfiber. Og hvis muskelfrekvensen den stiger, sker der en summation af spændingen i muskelfiberen. Hernede på figuren her, der kan I se, at ved en enkelt impuls, jamen så stiger muskelspændingen, og når impulsen den har forladt muskelfiberen, så falder spændingen igen. Hvis der bliver ved med at komme impulser til muskelfiberen, og de kommer sådan følgende på hinanden. Her kan I se en øget stimulering af muskelfiberen. Jamen så skal man ligesom lægge hver stimulering til eller impuls til hinanden, så stiger muskelspændingen jo. Det er det man kalder for summation. Ved en meget høj frekvens, altså en høj tværbrugdannelsesaktivitet, der opnår man en maksimal muskelspænding. Og det er det I kan se her. Og den maksimale muskelspænding, den kalder man for tetanus. Så er vi kommet til at høre lidt om musklens længde spændingsforhold. Og det er jo klart, at når musklens længde den ændres, så ændres musklens spænding også. Og her på figuren, der kan vi se, at hvis musklen er meget lang, altså hvis det er, at musklen er helt strakt ud, så er der ingen overlapning imellem myosin og aktin. Og så kan der altså ikke skabes nogen spænding. Den er lige 0. Jo mere musklen den forkortes, jo mere overlap vil der være imellem aktin og myosin. Og der kan blive dannet nogle flere tværbrugere. Optimalt, i hvert fald her på figuren, der er den optimale længde 110%. Der har vi den maksimale spænding. Hvis der sker en yderligere forkortning af musklen, så kan I se her, at aktin og myosin, de vil glide forbi hinanden, og så bliver der dannet færre tværbrugere igen, og der vil altså blive udviklet mindre og mindre spænding.
Til sidst så skal vi se på kraft- og hastighedsforholdet for muskelarbejde. En muskels kontraktionshastighed er afgørende for musklens kraftudvikling. Høj kontraktionshastighed giver lille kraftudvikling, og lav kontraktionshastighed giver stor kraftudvikling. Det her det kan vi se på den her figur. Hernede kan I se, at her der arbejder en muskel med stor hastighed, men den bruger næsten ikke nogen kræfter på sit arbejde. Jo mindre hastighed musklen arbejder med, eller jo lavere hastighed musklen arbejder med, jo større kraft arbejder den med. Ja, det var vist lige tilpas om muskelfiber. Jeg håber, det kan bruges.